Jeg står her i Vejen Idrætscenter, og jeg har brugt en del tid her, men jeg har nok ikke brugt lige så lang tid som ham her bag ved mig, nemlig Mads Conrad, som netop har kvalificeret sig, eller været tæt på, og i hvert fald at kvalificere sig til, som det andet danske herredobbeltpar til Rio i sommer. Det synes jeg, det er rigtig fedt. Det er imponerende, at han kan nå så langt. Nu har vi jo gode forhold her i Vejen Idrætscenter, men jeg synes, det er super fedt, at han kan nå så langt. Vi er på vej over til Svend Conrad, Mads Conrads far, der vil fortælle lidt mere om mulighederne for, at han når helt til Rio i 2016. Det er sådan, at Mads ligger nummer 8 på verdensranglisten. Men når det snakkes OL, så er det en rangliste, der hedder Race to Rio. Og den går fra maj til maj. Muligheden er der, men det skal gå rigtig godt i de næste 2 turneringer. Der er et japanske dobbeltpar, som det er dem, de skal nå simpelthen. Vi har forsøgt at få et interview med hovedpersonen selv, men han er netop nu travlt med at spille German Open i Tyskland. Altså overordnet set, så tror jeg godt, det muligvis kan betyde lidt mere reklame for området. Altså at vi sådan bliver sat på Danmarkskortet. Altså Askov er jo ikke en stor by, men ja. Det tror jeg ikke betyder noget som helst. Altså Askov er jo i sig selv kendt viden om, han har sagt, på mange andre fronter. Så det lægger jeg ikke noget specielt i.